Ja, nu står vi her på Skelbjerggård i Stenstrup, og der er en rigtig sommerbebud på vej her, og det er de nye danske frilandskartofler, som er klar. Vi starter med at sælge her fra i morgen fredag, hvor vi leverer ud til lokale forretninger og restauranter i området, og selvfølgelig er der som altid staldsat op på gården. Kartoflerne er i år lagt den 25. marts. Betydeligt senere end det plejer at være, men vinteren har været særlig tung i år, så det var først muligt at lægge kartofler der, men til trods for det, så er kartoflerne faktisk allerede klar her 53 dage senere. Så i morgen så giver vi den fuld gas. Kartoflerne har groet på en af vores sydvendte morænebanker fra sidste tids fornyelse af haven, som har skabt helt ideelle betingelser for de nye danske kartofler. På samme mark har vi i rigtig mange år haft nogle af landets tidligste kartofler. Og sorten er som altid, vi starter med sorten Solist, en tysk sort, som er kendetegnet ved at danne mange ensartede velsmagende kartofler. Og jeg kan kun sige til dem, der kommer hen i kartofler i morgen, og dem, der skal ud og spise til vildt køkken, velbekomme. Så har vi brugt penge for den gang, til, eller også er det i hvert fald kød, man spiser til kartoflerne prismæssigt. Ja, så